Mit værk her, det et computergenereret billede af et insekt, som lavet af en selvlærende algoritme, som trænet på en masse billeder af insektfotos. Ud fra de billeder, så har den skabt det, man kunne kalde sådan et multidimensionelt billedrum, som består af en masse potentielle billeder. Principielt uendelig mange billeder. Og ud fra det her billedrum, der har jeg så hentet det her ene billede. Interessen for insekter går langt tilbage, men springer også ud af min seneste bog, Threadripper, hvor jeg også har en fortælling om the original computer bug, altså den første computerfejl. Det var et fysisk møl, der fløj ind i computerpionieren Grace Hoppers computer i 1947. Jeg kan godt lide ideen om, at insektet på en måde bliver den her meget kropsliggjorte udgave af en fejl. Det er det, som ligesom lever inde i maskinen, og som er uden for menneskets kontrol, det vi ikke kan styre, alle de problemer, der opstår inde i maskinerne.